Det har jeg det fint med. Det har jeg det okay med. Ja, det har jeg, men jeg bruger det ikke. Jeg bruger telefonen. Okay, så du har prøvet at indstille så det digitale væk ud? På et tidspunkt. Yes. Okay. Ja, men nu bruger jeg mest min telefon. Ja, så du har ikke haft sådan et Jo, digitalt da jeg var mindre. Jo. Okay. Har du nogensinde prøvet at indstille sådan et digitalt ur? Jamen, jeg kan simpelthen ikke huske det. Nej. Ja, vel så. Ikke lige umiddelbart. Kan vi få nogle hints? Ja, du skal holde en knap nede i cirka 3 sekunder. Der var noget mode der. Ja. Men det ser ud som om det er alarmen. Ja. Jeg ved om det var uret, jeg satte der, fordi jeg kan ikke læse ret meget her. Jeg tror, der står alarm dernede. Ja. Men jeg kan simpelthen ikke få den op på uret. Det er mere det. Jeg kan ikke gøre noget ved det der ur der. Lige præcis den del, jeg kan så ikke stille tiden. Nej, Det er er, okay. det er jeg ked af. Nu skal du så prøve at indstille tiden til 12:30. 12:30. Alright. Jeg kan ikke bruge den skid. Er der nogle ting, jeg ikke har set? Det var ikke det. Hvorfor er den igen? Hvordan kommer jeg så videre herfra? Så forsvinder den jo bare. Det skal slet ingenting. Nej! Og 12:30. Åh, jeg var for et år siden. Jeg giver. Giver du op? Ja, jeg giver. Ja. Og så ved jeg så ikke, hvordan vi kommer ud af det. Sådan der. Yes, nu er alarmen sat. Yes. Og stilletid. Den der, det skift til at komme derfra derop til. Ja. Jeg synes godt, man kunne indikere et eller andet. For eksempel, hvis man... hvis der var en eller anden streg, at man kunne gøre, med sige, stil eller indstille eller gøre noget. Det kunne være smart, hvis der var en knap, der hed shift eller et eller andet, så man sådan vidste, at så kunne man skifte fra. Ja, jeg har jo et, men jeg vil nok ikke bruge det. Jeg bruger det jo ikke. Nej, det har pisset mig. Jeg er blevet sur på det uge nu. Det kan jeg virkelig ikke tænke. Tak for det. Velkommen.